Hej og velkommen til Tell Live 2. Ja. I dag er det jo nytårsaften, den 31. december. Nej, Den 31. Ja. Nå ja. Og der er mange, der glæder sig til denne dag. Ja, for der er mange, der synes, at det har været et lortår. Ja, Rigtigt. jeg kan nok meget godt lide det her. Men jeg kan bedre lide mit 4. klasses år. Ja. Der skal jeg nemlig gifte dig. Ja. Og ja, man kan lave rigtig meget nytårsaften. Ja, men de fleste, de vil jo gerne fyre noget krudt af. Jo, der er mange, der tager til fest. Ja, men de fyrer stadig med krudt af. Det gør det, ja. Så kan de ligesom, hvis de bliver sultet, så kan de tage en eftermad med sådan. Ja, Sådan så folk sådan. eller syltetøjsmad. Ja. Nutella mad, det er også altid godt. Eller en vingummi. Hvis man nu ikke sådan må drikke alkohol, så kan man lige tage sådan en eftermad med sådan. Ja. Eller som os, få en drinks. Få en drinks. Ja. Få en drink. Og der. Det her, det er faktisk sådan helt normalt. Det er sådan, det er sukker. Sukker. Det er sukker. Ja, det er sukker, som man har blandet med noget. Og snaps. Ja, Og så er det snaps. snaps. Og et blåt sugerør, det gør det lidt bedst, at lyserød og blå ikke passer sammen. Man kan også prøve en hel masse pynt i og sådan noget, sådan, så man kan imponere sine gæster. Man kan også lave det Hvis der de synes, grønt man er og lidt blåt og kedelig, gul. Man kan lave det alle farver, det der. Ja. Ja, og så hvis man nu er det vi blandt andet skal snakke om, det er nytårsforsæt, fordi når man springer ind i det nye år, så skal man ønske sig noget, ikke? Eller et nytårsforsæt, ikke? Ja, et nytårsforsæt, som er et mål for det nye år. Ja, eller noget man ønsker sig. Altså, og hvis man nu sådan sådan er rigtig fed, eller sådan noget. Hvis man er lidt tyk, så kan man ønske sig og at tabe sig. Ja, tabe sig, eller sådan få bedre spisevaner, og måske starte til sport, hvis man ikke gør det, eller sådan noget, ikke? Eller hvis man er dårlig til et eller andet fag i skolen, som mig, så kan man ønske sig at blive bedre til det. Der er rigtig, rigtig mange ting. Hvad ønsker du dig? Eller hvad er dit nytårsforsæt? Det må jeg ikke sige. Nå nej, det må man Hvad ikke. skal du da? Det må man jo ikke sige. Jeg siger, hvis det er. Ja. Jeg er ikke dårlig til noget, så jeg ønsker mig ikke noget. Hvad med sport? Ja, det er det. Matematik? Engelsk? Ej, du er god til jeg vil gerne have en ny engelsk. Ja, man kan ønske sig rigtig mange ting. Man kan også ønske, at man finder sin ægte kærlighed. Sin ægte kærlighed, sådan det er the one, sådan rigtig den ene stene. Det har jeg også fundet. Ja. Sebastian Heiberg. I kan se, at man er lidt overgearet, når det er nytårsaften, så man siger forkerte ting, og ting, man ikke mener. Okay, ja. Jeg fandt min i 4. klasse. Ja. Og det var ikke den. Nej, okay, fuck det. Men alle glemmer lige det, hun sagde. Især alle jeg kender. Alle jeg kender, I ved, at man kan også ønske sådan, for eksempel, hvis der sådan er ja, kom lige med det. Altså, hvis man gerne vil blive ældre. Hvis man gerne vil blive ældre eller ældre. Nej, hvis man synes, man er rigtig grim, og man bare er helt ude for sin klasse. Ja, så totalt rocker og alle piger. Hvis man bliver mobbet, ikke, så kan man måske sådan godt sådan ønske sig og tænke sig, at man sådan at man ikke bliver mobbet mere, sådan du ved, altså sådan rigtig sådan du er grim. Så der er folk sådan der ikke driller en sådan hver dag mere. Altså, der er ligesom nogen, der driller mig hver dag. Elisabeth Arle Lyngfeldt og Maria Cecilie Larsen. Ja.
Det er fordi, at hun godt kan lide Carl Emil Nielsen. Hvem? Dig. Nej. Du siger, jeg kan lide alle. Ja, men prøv at se, så hvis der nu er sket sådan et eller andet sådan pinligt i ens liv, så kan man sådan ønske sig, at der er sket mange pinlige ting i mit alle liv. sådan folk, det bliver sådan hjerne, sådan, og sådan, de kan huske den mere. Kommelsesdag. Ja. Ja. Du ved. Skal der? Du ved det. Ja. Ja. Man kan ønske sig rigtig mange ting. Ja. Det er bare om, hvad du føler inde i dit hjerte. Ja. Hvis der er noget, du gerne vil lave om på. Så kan vi vende tilbage til det her med fest. Og aktiviteter. Hvad man kan lave. Man kan lave mange ting. Det kommer an på, hvilken aldersgruppe du er. Hvis man nu står alene over i et hjørne, og alle dine venner, dine haters, kammerater, de står over i et hjørne og ikke vil lukke dig ind, fordi de står i den cirkel, og der ikke er plads til dig. Så kan du gå over i man kan danse ved køleskabet, så kan du lave en ost. kan de gå over og tage sådan ja. Du kunne også lave en hvis du var smart, så kunne du også have taget din julegave med. Så kunne du så spille lidt på den sådan rigtig game. Hvis man ikke har fået noget, man kan spille på. Ja. Så kunne du tage din taske med og kigge rigtig flot på den. Ja, du kunne også tage sådan. Ligesom mig og Maria, vi har fået tvillingetasker. Storesøster og lillesøster taske. Ja, altså. Maria er storesøster. Kan du se den sort dønder? Nej. Og så er jeg kun lille. Kan man så snakke med sin taske? Fordi hvis man ikke har nogen venner, og der ikke er nogen, der gider lukke sig ind i rundkredsen, hvor de sidder og leger en varme stol, så, eller danser i en rundkreds. Sådan en rigtig bombeleg. Sådan bombeleg. Kinesisk rundbold. Du sidder sådan der med din taske. Julemanden. Det kan være, at han lige har smidt chokolade ned i din taske, mens han hvis han nu havde lidt tid sådan til overs, inden han skulle flyve over gitteren. Det kan være, at du er heldig. Det kan også være, at du er uheldig. Det er der ikke nogen, der ved. Nej. Ja. Det var det, ikke? Skal vi tage noget andet? Ja, krudt. Det skal man passe på med. Husk altid sikkerhedsbriller. Ja, det er den første regel, ikke? Og den anden regel, det er, at du ikke må stå, du skal gå væk fra den, når det er. Ja, og det er altid læse på siden, og man skal stå på siden til, eller ind over, eller når man tæller den. Ja, man skal bare, altså, hvis man nu har sat ild til den der, ikke? Og man så sådan går tilbage, og så står man sådan og venter, så har man sådan stået sådan i 5 minutter, eller i 20 minutter, eller en time, eller sådan noget, og der bare ikke sker noget. Du skal aldrig gå tilbage til den. Nej, for lige pludselig kan det være. Jeg kender faktisk en, han har en ven, ikke? Han gik rundt med sin ven. Og så lige pludselig, de havde taget sådan en raket i hånden, som, altså dagen efter nytårsaften, ikke? Så havde de taget sådan en raket i hånden. Og så mens de var på, så lige pludselig sprang den af hans hånd. Og så havde han bare knogler. Han er knogler. Så kunne man ikke se hans hud. Så sådan sådan. Nej, så kan han gå rundt og lave sådan en rock'n'roll til alle. Nej, han havde bare mistet sin hud. Og så skulle han have noget for låret op til ja, der er rigtig mange regler, og hvis du har nogle forældre, som der er fornuftige, så kan du lige snakke med dem, ikke? Fordi du skal først have lov til at sætte og gøre det. Er ligesom dem, der har du skal selv, ja, indtil du er 18. Men du skal få lov af dine forældre, før du gør noget med noget krudt. Okay. Ja. Også, vi må kun du må heller ikke perler. faktisk noget. Men så må du også, når du du må ikke drikke øl. Og du må ikke spiritus og alt sådan noget. Hvis du under ej, okay. Jeg tror, der er mange, der drikker. Nej. Hvis du er så lille, så du cirka, ikke? Hvis du sådan er 13-14 år, og du ikke drikker, og du ikke må drikke, så er det en rigtig dårlig idé, hvis man tager til fest, fordi så bliver man ligesom tvunget sammen, ikke? Og der kan ske rigtig mange uheld.
når man fyrer krudt af og sådan noget nytårsaften. Man kan også være så uheldig, når man skal hoppe ned og ønske det der, når klokken bliver 12. Og så falder stolen sammen, så falder man og brækker benene, fordi man lige har glemt at se, at det ene ben det sådan lige er lidt ustabilt. Eller man står på et træben. Fordi man ikke har hørt efter sine forældre. Og det er ikke særlig smart, fordi det er ikke særlig fedt at gå rundt og se alle de andre lege snibboldskamp og give hinanden væsker. Der er ikke når du har brækket benet. Der er ikke sådan her, hvor vi bor. Nej, men hvis det nu er, så det er rigtig dårligt. Altså det er en dum idé at have brækket benet, imens du kan, altså, ja, så kan alle bare komme over i dig væsker, fordi du er sådan lidt handicappet. Og du kan ikke rigtig løbe væk fra det, og ja, dum idé. Husk at kigge på stolen, ikke? Eller hvad det nu er. Bordet. Sofaen. Jeg har væltet ned for et bord, og det er ikke rart. Var det der med Victoria? Ja. Se, jeg har lavet et baconhus. Et baconhus? Er det? Ja, okay. Det er lavet ud af bacon. Ja. Jeg har et indebæk, eller også et andet billede. Jeg har det ikke, hvor det er færdigt. Det kan man også lave, hvis man sådan står alene nytårsaften. Bare se. Ja. Du skal bare bruge en masse bacon. Flere end 2 pakker. Flere end 4 pakker. Køb 10 pakker for en sikkerheds skyld. Og så skal du bruge noget pap, som du former huset med. Men du skal lade være med at lave pappet, før du har lavet baconsiderne. Og lave dem for guds skyld lige store. Ja. Se, og det her, det er chokolade. Det er rigtig godt at have nytårsaften. Måske i stedet for en ostemad. Det kan også være en mulighed. Stop. Nu snakker vi. Vi kan også lige sådan tage med aktiviteter. Ja, okay, der er godt 12 minutter. Vi tager som det sidste aktiviteter, hvad man kan lave. Man kan danse. Hvis man sidder alene derhjemme, og ens forældre de er nede og blive stangstive, og de snakker med sine venner og råber højt, og du ikke har en skid at lave, så kan du holde din egen fest og tænde for noget fedt musik og tjekke lidt booty. Ja, vi har tilfældigvis nogle gode nogle bedste af slagsen. Det er med LOC. Momentet. Den her er den bedste. Nick og Wes. Hvor vi får det med. Det er en god party starter. Ja, det var Ja, der er rigtig mange forskellige sange, og du kan også bare gå ind på YouTube og finde en hel masse sange. Din smag, din sange, dem du godt kan lide at høre, dem du hører til hverdag. Man kan høre de sange, man har lyst til. Det er måske ikke så fedt at høre sådan nogle stille sange, sådan nogle ulykkelig kærlighed, når du skal holde en fest, medmindre du har en sød fyr, du kan danse med, men jeg tror ikke, din far gider danse. Ja, du kan også snakke med dine venner sådan over webcam på Facebook og alt sådan noget. Du kan også møde nogle seje mennesker inde på Mail og chatroulette og Justin Bieber og sådan noget. Ja. Det kan også være, han ikke har noget at lave. Man kan også møde nogle venner. Jeg har også mødt nogle venner. Ja. Uden fingre. Ej, det er sikkert også noget med nytårsaften at gøre, men vi danser så stille ud, imens vi lige danser til musik. Nej. Ja, så noget aller sidste, så vil vi lige runde af med det der med aktiviteter, men hvis man kan danse til sådan noget musik. Ja, stop. Hvis du nu ikke, altså hvis du stadig har noget at lave, og klokken ikke er særlig sent, og du ikke må gå ud og fyre krudt af, og du ikke har nogen venner, og du ikke må lave en ostemad, og alt det der. Din familie ikke gider med dig. Ja, og din far ikke gider danse og alt det der, og
du har tjekket under stole og borde, om de skulle kun, de kun var trebenede, ikke? Og så kunne du lige gå ind på. De skulle kun være firebenede, de måtte ikke være trebenede. Nej, det var også det. At de kun måtte være trebenede. Nej, fuck det. Så kunne du lige sådan. Og ved du hvad man også skal have med? Stop nu snakker jeg lige. Man kunne lige